I dag skal vi have omkring elektrisk spænding, elektrisk strøm og elektrisk modstand. Her har vi en ballon. Hvis vi puster den op, så skaber vi en spænding i den. Hvis vi vil udløse spændingen, så løber der en luftstrøm. Det er fuldstændig det samme, der sker i en ledning, hvor vi har en elektrisk spænding et sted, der udløses, og hvor vi så udløser den elektriske strøm. Her har vi, hvad der svarer til et batteri. Vi har en minuspol, og vi har en pluspol. Ved minuspolen kan vi se, at der er meget større spænding. Det svarer til, at der er mange flere elektroner, der ligger på siden af hinanden. Som I kan se, holder jeg her. Hvis jeg udløser spændingen, vil der løbe en strøm fra minus mod plus for at udligne det. Som vi kan se, løb elektronerne fra minus mod plus. Det betyder, at de er ved samme ladning nu, så nu kan der ikke længere løbe nogen strøm. Hvis vi kommer over. Her har vi et kredsløb med en strømforsyning, en minuspol, der løber til en fatning, der holder en pære og løber tilbage til strømforsyningen ved en pluspol. Hvis jeg skruer op for strømmen, så sker der ikke noget. Det er fordi, der ikke er nogen spændingsforskel, der kan få elektronerne til at løbe. Hvis jeg skruer op for volten, så kan vi se, at pæren begynder at lyse, og der begynder at løbe en strøm. Strømmen måler vi i ampere med et A, og volten, det var spændingsforskellen. Den måler vi her, et V. Jo mere vi skruer op for spændingsforskellen, jo større den ene ballon bliver, jo mere strøm vil der løbe i pæren. Her har vi to balloner med nogenlunde den samme spænding, men der er en forskellig modstand på. Nu skal vi se, hvad det betyder. Som vi kan se, så har det her rør en mindre diameter. Det er mindre. Det betyder, at der er større modstand. Hvis vi vil have den gule ballon til at blive tømt lige så hurtigt som den lyserøde, så vil det betyde, at vi skulle have en meget større spænding på. Nu har vi sat endnu en pære til. Som vi kan se, er spændingsforskellen stadig lige omkring de 6 volt. Strømmen er den samme, men pærerne lyser svagere. Det er fordi, vi har tilføjet endnu mere modstand, så elektronerne skal løbe igennem flere modstande. Hvis vi skruer op for volten igen, kan vi se, at de lyser kraftigere. Hvis jeg skruer op for ampærerne, sker der ingenting. Det er altså spændingsforskellen, der får strømmen til at løbe.